Velkommen til, velkommen til endnu en CS-video. I tager rigtig, rigtig fint imod de her videoer. Og hvis der ikke er, at vi ser mere CS, så skal I huske at smide et kæmpe like. I dag, drenge og piger, har vi lavet lidt ændringer på lineup, og det kommer vi til at gøre lidt sidst her. I know. I dag har vi selvfølgelig mig selv med. Selvfølgelig er jeg med. Det vil jo give god nok mening. Vi har JK med. Vi har KLB med, som vi altid har. Så har vi Bækkelund med. Og så har vi altså selveste Brøner fra Isolering AGF Coach. Så det er et new game. Hvis, som sagt, hvis I ser mere CS, smid et sub, smid et like. Det vil altså kæmpe pris på, og ellers så bare nyd gamet. Hvad er stratten? Kører vi Rain, eller kører vi outside, eller hvad gør vi? Rain første runde. Det plejer at være deres dårligste mand, gør det ikke? Man er altid dårlig, når man kører Rain. Og derfor altid spiller rampen. Sådan her, mate. Jeg spiller meget ikke rampen. Det er i hvert fald mig, der spiller rampen. Hvor er han? Hvis det er deres dårligste. Han ramte ikke engang helt, som jeg ved. Ej, så er det en korrupt. Ej, det er løgn. Jeg tiller. Kul B, du froer den der rundt. Hvor er det sindssygt? Ja, det gør du faktisk meget. Det kan du takke ham for, Helge. Hold da kæft. Hvordan var det ikke i ryggen? Hvad gør vi her? IQ eller Force? IQ. Vi har brug for dig med en AB hurtigst muligt, hvis vi skal vinde. Du har selv sagt. Ja, jeg mener det. Han nåede slet ikke at være CT, jo. Push your aim. Seriøst? Nice. En død outside. Jamen. Ja, han kommer, Helge. Han kommer. Ah! Vi har ham sammen, begge. Begge. Nice. Heaven død. Hvordan får jeg ikke nogen af dem? Død er M4, nice. M4. Kom med. Ja, jeg har våben heroppe. Jeg prøver at gå hele vejen. Ah! Min S-klode. Nice. Han er højre side, din ven. Venstre. Okay. Han skubbede. Folk i England biler ikke. Er du klar til at pige eller hvad? Ja. Jeg piger. Jeg har fået bomben. Jeg løber ind. Bare stå der og vent på en lille. Er han ikke kommet? Hvad holder du, når du rykker det over, mand? Han er ude! Dit fucking beta-svin. Det værste er, at Mads stod bare kigge over i væggen. Fuck. Og nu taber han. Skud her. Jeg blæber, Matt. Det er sekundet, jeg kigger det andet sted. Ja, hvorfor gjorde du det? Han når den ikke, han er ikke kæt. Men det var fordi, jeg tænkte, at han ville kigge der først, så for at undgå, at vi... Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg skyder på... en ram nu. Jeg skyder to ram nu. Høj. En A-side. En høj. Vi er nede B, Bryno. Oh shit, vi har ikke bumpen. Han bumpen B. Død. Hvad beater han? Sidste hvor? Hvor fanden er bumpen? Hvad fanden skete der? Nej, okay, det var han ikke. Flasher også. Der er en close venstre. Og så en garage. Så der er en i garage, tror jeg. Han er helt oppe for. Nice. Han er rampe, oh my god. Han er derinde. Jeg ved ikke, men han er ikke. Bagfra. En mere åbenbart. Nej, ikke til bagfra. Kom og Brynner. Lige dig. Brynner, hvad fanden sker der? Han er ikke kommet forbi mig. Jamen, jeg er så forvirret. Også bare, for det er bagfra. Det er ikke bagfra, det er bagfra. Jeg er bare sådan, jeg ved ikke. Jeg kan mærke, at jeg bliver skudt i ryggen. Jeg vil også bare gerne have at vide, hvad der sker der. Jeg er ikke bumpen med. Ja. Det er ikke bumpen. Nice. Eller tager ham alene, det er fint. Sorry. Vi er tilbage. Jeg vandt i dag på gaming. Vi er der dobbelt. Årh! Jeg kan altså gulvet. Min øjne er væk, mand! Højre side, hvis jeg nok kigger, jeg siger. Jeg ved ikke, hvor jeg er død. Jo. No. Nu mulder du begge. Det er det godt, ikke? Åh, du er så varm begge løg. Jeg har den sidste af i midten. Spil tiden. Du har mulo. Kom på ramp nu. Jeg ved ikke, hvor den er. Det er godt, det er godt lavet, JK. Var det ikke cirka der? Jo, det var perfekt. Okay, du er bare blevet i yde. Jeg er hamster. Ja. Hey, tog du egentlig nogensinde imod de der skins? Han er i main, han har 14. Jeg er dum. Der er en heaven. Hvad pusher han for der? Der er en heaven, ved jeg. Under, hot, JK. Og derovre også. Du ser ham! Vent! Er det jeg skal dø til, så du kan sidde og lege hide and seek? Han var heaven den anden. Jeg tror, han har hørt dig.
er det tror jeg som sådan. Så går du ovenpå. Oi. Begge, kan du droppe mig en AK? Okay, skal I alle sammen have... Jeg dropper dig en MG10, jeg dropper dig alle sammen. Hvad? Nå! Jeg fik det. Jeg skal simpelthen ikke have nogen dual duetos. Jeg skal også have nogle af de der. Jeg skal også have, du har ikke droppet til mig. Jo, hvor er mine? Der, let's go. Og glemte at købe nogen til mig selv. Flyt jer, det er mit hjørne det her. Han er ude der, gutter, han er ude der. Han kommer bare. Han har ingen chance. Ja, hvad kan gå galt? Åh, der er en ved. Det er simpelthen ikke særligt. Det er simpelthen ikke særligt. 26. Og på loftet, mener jeg. Ja. Hvor er jeg henne? Jeg kan ikke finde rundt mere. What? Hey Matt, kan du ikke lige komme her? Nej. Matt, kom lige her. Hvorfor? Lad os lige bytte våben. Nå. Nu er den her kamp lige blevet langt. Hvor er det gavmild i dag, begge? Fordi jeg har deal. Det er min bedste våben. Venstre, op. Hvis det var en dum idé. Vil du ikke have din AV? Det er lige meget. 20 sekunder. Nice. 20 sekunder. Han må være på rampen i sidste år. 20 kroner, hvis du vinder. Jeg lover endnu. Jeg når lige at se ham og skyde et halvt skud nærmest. Vi har ikke pumpen. Er der ikke en, der kan hente på? Jeg er på vej. Hvor kan han der? Jeg bliver irriteret. Det gider jeg fandme ikke blandt her. Var den ikke tænkt sig at dø? Hvor er du det der, mand? De to udenfor. Det er det sygt skud, jeg nogensinde har set. Lilla inde. Ej, jeg står over her! What the fuck, bro? Jeg prøvede at mutte op på den der bamse der. En mere, Kold B. Nej! Hvem valgte at gik ind foran mig? Der var også en garage. Det var JK. Altså, hvordan kunne Matt flash mig der? Hey, sygt, det der ryner, det skal jeg ikke gøre på. Jeg har gamet den som en baby lige nu. Det er clutch og kick. Det er også et... Jeg pisse dårlig, jeg beklager. Jeg er grim. Det er jeg også. Jeg tager gerne udenfor. Jo, altså, det er som regel dårligt. Jeg vil gerne holde single dør. Jo, jeg tager meget rampen. Jeg vil gerne spille heaven. Det er også der er større chance for ace. Så JK spiller rotation. Hvad betyder det? Nej, jeg kan godt tage. Sådan lidt på rainbow, lidt i heaven og sådan lidt hygge. Bare der, okay. Hvor du hører, der er nogen. Så gør jeg med dig ved rampen, Mikke, for der ved jeg, at de ikke kommer. Umuligt, de kommer her først rundt, tror jeg. Single! Nede. Okay, jeg sagde det jo. Push igennem, Jokko. De er nede B. Nede B med bomben. Så skal vi hernede, Jokko. Kom. Vi giver ham blab bag blå. Nå. Kom med dig. Der er kun Jokko, ikke må gå med. Skål B. En udenfor. Udenfor. Jeg har mistet 20 HP ved at hoppe ned. Der er ikke noget lobby. Jeg er så død. Jeg er ikke bumpen med ham. Ace! Piss. En mere ude til siden, Matt. En ovenpå, Bryner. En ovenpå mig. Nå, der er jo mig, der måske Kold B, jeg hørte. Ja, det er Kold B. De går bare nede, kan de ikke, gutter? Jo. Nej, det er ude på to. Sejt. Jeg sejler. Ja. Okay, jeg skal da ikke lade med at skyde nogen, hvis det er. Den anden, den kan være alt. Ej, for helvede. Those human reactions, man. Er du reageret hurtigt, det? Jeg prøver at kigge op på Sinoen. En op på Sinoen, død. En inde i bamsen. En død udenfor. God. Nej. Kun vi holder. Ej. Står han holder mig. Det var så varm. Jeg elsker det der træk med at lugte af den bagefter. Jeg kan åbne den, hvis det er. Åh. 2. Den ene rampe, den anden er høj. Ah! Sidste høj. Rampe. Han jagter dig, vel børn, ikke? Fake. Hvor? Jeg tror, han er til højre. Jeg tror også, han er. Jeg bliver nødt til at blive fire. Ej, hvor er det dumt af mig. Jeg så slet ikke tiden. Jamen, jeg det timing i det her spil for mig, Ja, jeg prøver at måle sig. Hvorfor kan jeg ikke høre, når den skader mig? Sorry, han står lige ned under hæppen. Ja, og så den anden løb ind ved bamsen, cirka lobbyen.
Ja, en af dem er 0 HP. Det betyder, at han er 100. Han stod lige under i smoken. Det var en hot. Sidste low, sidste low. 100% den ikke var low. Tror, en her, rød, en rød. Jeg tror, de løber ned bag nu. Tag på noget Nico. Ja, det er de. Igen. Sidder også ind i vand. Løber. Jeg tror, han løber op. Løber op af. Oh, nice try. Liv. Hvor fanden har han været han? Bare hygget så lidt rundt omkring. Det er mig, der åbner dør. Nice. Intet udenfor. Der var en så. Han kom lige sidst. Skål. Var han silo eller outside? Ja, outside. Jeg tror, han er fast. Jeg lærer bare, hvad man siger, det jeg havde tænkt mig at sige. Hvad? Ja, der er kraft. Der står stadig i spawn, åbenbart. Hvor står han der? Vent. Ej, det må han ikke. Han kommer op og vent. Single dør. De rammer sgu rundt i den. $20, hvis du klotcher. Hvad? Hvorfor løber han der bare? Tigger page, tror jeg. Hvad er det lige der? Nej, den anden var heaven. Hold pengene, Bryne. Det er ikke jeg. Jeg tror, de har hørt ham. No chance. Hvorfor løber han også bare? Han forvirrer mig fuldstændig. Ej. Vi har ikke nogen penge. Hvad? Jeg kan jo ramme noget. Hvordan har jeg haft choke den her? Det er fordi jeg... 4 eller 5 nede. Ja. Oi, der kommer en der. Jeg har kæft. Okay, de er allerede ved vent. Ja. Stod ramme. Hvor er I gode, mand. Ej, han er slidt 43 ved døren dernede. Bag dig begge, bag dig begge. Sidste 43 skadet. Ham der. Nice. Hvor er det gode, man. Sorry, jeg kom til at skyde dig, Colby. Det er da også fint gang, når Jokko bare slår hacks til at hoppe rundt med dig. Der er en, der kan ramme den nu. Jeg går ned der er to. Nice, man. Jeg er i single dør. Nej, okay. Konge, man. 3v1. Kom nu. Unknown, eller hvad? Jeg står bak. Yes. Var han derovre? Jeg tror, de går rampe lige om lidt. Men så rører de. Det gør det. Ja. Outside! Ude! Jeg prøver at se, om jeg kan trække den. Jeg har flash bag dig! Ja. Ude i din smoke, jo. Flash jer bag dig! Er de fuldt ude? Nice! Oh, pumpen! Nice, Joko. En til en i... Vi har pumpen med outside. Ej, han står stadig derinde. Jeg ved ikke, hvad det er. Hot eller hvad? Hot? Ja, det er det, der hedder hot. Jeg kan holde silo for dig, Matt. Ja, fint. Nice. En til outside. Single åbnet. Nedunder. Tror det er ovenpå. Ovenpå. Ej, sidste på site. Han har 30 liv. Vi har bump. Lige sprog hans pistol i stedet for AB's. Han har 30 liv. Han har knap nok nået at hente på. Ikke, du skår på bumpen, bro. Hvad gerne sjælder? Jeg går og hygger, hva'? Nice. Jeg var bare lige med min AV og hygge. Godt spillet, dreng. Ja, vamos. Hype i chatten, let's go.